Hvad så alle sammen, og hjertelig velkommen til endnu en ny video her på Daniel Jer-kanalen. Kasper, hvor er det, vi står henne lige nu? Og vi står i en svømmehal. Vi står i en forladt svømmehal. Og til de her, som ikke kender Kasper, så du har din egen kanal, ja. Og du laver engelske videoer. Og Kasper, han besøger rigtig mange forladte steder, simpelthen. Og du har et kæmpe kort med 400 lokationer. Ja. Og, ja, du har lavet det i 5 år. Så tjek Kasper ud, der er link i beskrivelsen i hvert fald. Men vi står simpelthen i en forladt svømmehal. Prøv lige at overveje, hvor stort det egentlig er. Det tror jeg ikke lige, man tænker over, når der er vand i. Jeg tror godt, man kan hoppe derned. Men altså, der er jo fint og rent, altså, det er jo ikke... Ja, ja, det er faktisk pænt. Der er godt nok lidt spindelvæv over på den trappe der. Der har faktisk også været en rutsjebane her, men den er da væk, altså. En rutsjebane? Du kan se, den har været boldet fast i jorden derovre. Nå, ja, der? Ja. Ja, det er faktisk rigtigt. Der har været en rutsjebane nok. Og der er børnebassin. Ja. Ej, det er da lækkert, det her. Jamen, det er luksus, du. Bare spindelvæv her på. Jeg ved ikke, om man kan se det. Kan man nok ikke se så godt. Jo, lidt. Kan man se det? Der er i hvert fald ikke nogen, der har gået ned der i mange år. Ej, det tror jeg godt nok heller ikke. Men der er også strøm, han jo. Ja, det fandt vi ud af. Der er strøm i nogle ting og så videre, så man kan godt tænde op for det jo. Der har også været folk, der laver graffiti og alt muligt. Ja, der er kommet en del i hvert fald. Ja, det må man sige. Selvfølgelig er spil med i hovedet. Altså, det der, det ser da nyere ud, gør det ikke? Ej, måske ikke. Ja, det ser da rimelig ud. Der er et dejligt køleskab her, og er der en kold forfriskning til os? Kan man lige få noget at drikke? Åh, det er der ikke. Oh, der går en dernede. Ja, der går en dernede. Nå, Jørgen. Ja. Vi var jo inde at svømme. Vi skulle svømme her. Ja, vi plejer altid at komme her, og så blev den bare lukket. Det vidste vi ikke. Der står også ting på den tavle der. Masse. Bare... Banecrawl. Banebryst. Banebryst, ja. Der er en masse navn. Og vipper. Skal vi lige lave hovedspring? jeg vil også gerne hjem i dag, tror jeg. Ja, det er... Tør du at komme ned? Vi kan da bare prøve at gå ned. Nu kommer der vel ikke nogen ind til os. Det er altså bare ud at bade, jo. Det er nøjeren, det der. Skal lige... Ja, det er nøjeren at komme ned i en pool uden vand i. Oi, du kom ned. Bum. Det er sæben godt. Ja. Så er vi simpelthen hernede, nede i et bassin. Et forladt bassin. Ja. Hvad er det der? Det er sjovt at se, det er lunge. Jamen, den er jo helt er revnet jo og sådan noget. Jeg tror ikke, der kan fyldes vand i. Nej, bro, rest in peace. Hvad nu? Alle de bare insekterne, de er døde. Bænkebider og... Ja, stakkels bænkebider. Ej, det ser crazy ud, det her. Det er flot. Ja, det er faktisk ret flot. Selvom det ikke er velholdt, så er det godt velholdt. Vi får det hurtigt dækket til, hvis der er en vej. Men der er jo to veje ind. Der er både en vej her. Ja, ned til kælderen. Nå ja, det har vi jo ikke engang sagt kælderen, endnu. Ja. Der er en kælder simpelthen. Og den skal vi ned i bagefter. Vi ved ikke lige, hvad der er nede i den kælder. Men der er en klam kælder i hvert fald. Så det glæder vi os ikke til. Vi skal lige huske at skrive et afskedsbrev, inden vi går derned. Men der er også tennisbanen og gynger derovre. Nå ja, det er rigtigt. Der er tennisbaner også alt muligt. Prøv at se det her view. Altså, det ser da cool ud. Ja. Altså, kun på grund af, at jeg står her, jeg mener... Nej, vold. Nå. Nej. Men altså, der er også alle mulige andre ting. Der er jo sauna, og der er... Nå ja. Pigernes omklædningsrum. Det må man altså ikke. Da jeg var her for 5 år siden, så var der ting der, og her også var der også ting. Men det er bare væk nu. Det er væk, ja. Og der er brandslange. Der kan sidde stadig rigtig den. Tror du? Nå ja, det er der nok. De kan fylde poolen. Ja. Yes! Nå, hvor skal vi hen? Ja, herre eller? Jeg går herind. Ja, jamen du går derind. Du går simpelthen ind i... Jeg går ind til damerne. Ind i damer-omklædningen. Ja. Det er dem, der har fået saunaen. Ah, der er godt nok også været lidt. Har du nogensinde rørt sådan nogle saunasten? Nej, det har jeg faktisk ikke. Kan du gøre det nu? Åh, de er varme. Så er lige sådan en sauna her. Den er faktisk lækker nok. Ja. Og dametoilettet. Uha, man er fin på den. Helt tør. Toiletter. Jeg kan se, om der er vand her. Der er lidt tilbage. Der er meget lidt vand. Hvad har vi her? Det er badet. Ja, så kan man lige tage et bad i, hvad er det, du står i? Det er fuglelort. Så kan man lige tage et bad i det. Prøv lige at se her. Der er sygt meget fuglelort. Men det, der har jo nok været en Det ser godt nok lidt weird ud. Så det er jo ikke forladt, jo. Der er nogen, der bor her. Jamen, det er jo faktisk rigtigt. Hvad har vi her? Der er... Det er noget om... Eller nogle loggers. Det kan være, vi kan finde 10 i det. Vi kan bare kigge dem alle igennem, jo. Der er godt nok nogen af dem, der er låst. Det er faktisk lidt sjovt at tænke på. Der er nogen, der bruger det toppen, Mike. Ja. Jamen, hvorfor? Det er da mærkeligt, at de er låst. Hvad har vi herinde? Hvad er det? Hemmelig rum. Kom ned til kælderen. Er det? Der, man kan komme ned til kælderen der. Ja, så fandt vi da en vej. Ja. Men altså, der er også bare den vej at gå ind ad døren dernede ved kælderen. Så. Nå ja, vi kom ind her. Det var lige den der. Og det skal lige pointeres, at den var altså smadret på forhånd. Vi har altså ikke rørt noget. Og det er selve omklædningen, eller hvad? Nej, det er en entréen. Nå, det er en entréen. Her må man ikke have sko på. Men du kan jo holde en fed fest her, ikke? Jamen, det er jo det. Altså, det er jo bare at invitere nogle venner. Ja. Jeg skal lige se, om der er noget i toilettet. Det er sådan en fast ting, man lige skal holde øje. Ja, fordi nu er der så, er nogen, der har været. Der er et gevinst dernede, jo.
Det var der i hvert fald her. Der er stadig mere toiletpapir også. Er der det? Ja, ja. Så jamen, altså. Hvis uheldet er ude, så har du... Så ved man i hvert fald, at der kan man lige hoppe ind. Det er tomt. Der har vi her det vaskerum. Ja, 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 ja. Nå. Okay, der er skab her. Der er noget der. Servietter. Voksdu. Til en fin fest. Ja. Og hvad er der herinde? Det må så være herreomklædning. Det er herre. Det er simpelthen herreomklædning herinde. Det er simpelthen en anden farve. Jo, vi har se, det havde savn. Vi jo aldrig vidst. Der er der også savn her. Åh, okay. Ja, ja. Men vi havde jo aldrig vidst, at pigerne de havde blå skab, vi har hvide. Det finder man aldrig ud af, medmindre man går derind jo. Jeg gad jo godt finde en tiger i den her der. Fordi så kan vi nemlig købe blomster lige nu. Jeg siger det bare, men pigernes bad var klammere end drengenes. Der var lort på gulvet. Jamen det er jo det, altså. Så confirmed. Drengene er mere renlige end piger. Ja. Ikke? Det er der, ja. Ja. Jo. Det er confirmed nu. Og der er toiletterne her. Eller det kan så være, at det her det kommer til at gå den anden vej nu, hvor jeg tjekker her. Ej, den er godt nok lidt ulækker, den der. Ja, der er der i hvert fald noget sovs i. Ja, det er der. Og her er der også mere sovs. Og der ligger godt nok i. Jeg tror faktisk, der ligger en pølse dernede. Ej, det gør der. Ej, føj. Ja. Ja, husk at vaske jeres toiletter. Jamen, der er den helt plukket ud. Ja, der er ingen sauna her. Der er jo en, der skulle have en sauna derhjemme. Ja, der har vi simpelthen tilbage her ved poolområdet. Skal man lige have en dukkert igen? Ja, det tænker jeg. Der er fuldkommen stille. Vi skal ned i kælderen nu, så den skulle være rigtig ulækker. Lad os komme afsted. Lad os se, hvad den har at byde på. Vi glæder os ikke. Men det er flot graffiti, der er her faktisk. Hvad er det? Jeg fik savsmul i øjet. Burde vi tage tennisbanen først? Ja, altså vi er udenfor jo. Oj. Her der skal man ikke lige falde ned. Vil jeg bare lige sige, der er langt ned og vand ned på bunden. Jeg skal lige Bum. Ja, der er jo et vej til kælderen her, hvis det er. Nej, man kan komme ind til kælderen hernede. Det er vejen ned til kælderen. Så skal vi prøve at kigge efter en anden vej. Ja, jeg gider simpelthen ikke kravle ind og ud af de huller det. Nej, det er det. Men ved du hvad, vi prøver lige at finde en dør, hvis der er en der er åben. Nå, hvad er det vi har her? Jamen her har vi lejeområdet. Ja. Det er simpelthen gyngestativ, og der er tennisbane dernede. Altså, det er jo en værd svømmehalsstrøm, det her. Og dejligt vejr, altså. Jamen, det er det. Bror og... Ja, det er forår. Det er forår! Det er forår! Det er forår! Hej, lille Misa. Og her møder vi en kat. Er du også ude at explore? Hej med dig. Den er sgu da meget sød. Ja, den tager vi med. Der er simpelthen en tennisbane her. Den er godt nok også tilgroet. Jeg tror ikke engang, vi kan komme ind. Tror ikke, man kan komme? Jo. Så er der simpelthen en tennis her. Det er faktisk sjovt, det er slet ikke. Altså. Det jeg tror ikke engang i min video, jeg har filmet det her egentlig. Det, tror du ikke det? Nej, det tror jeg har glemt. Eller så var jeg for bange. Exclusive. Så går vi bare på tennisbanen. Man skulle lige have haft en catcher og en bold med. Eller to catcher. Det er lidt kedeligt, hvis man kun har en. Nå, så har vi lige en modstander der. Det kan folk skrive ned i kommentarfeltet. Ja. Hvad skal katten hedde? Kom med nogle navn og like det navn, som I synes er bedst. Ja. Men den kan godt lide os. Ja, ja. Men ja, det var tennisbanen og legepladsen. Og ikke så meget legepladsorden tilbage. Ej, nok bliver mere sådan en groet tilskov-agtig noget. Ja. Men Kasper, vi skal ned i kælderen nu. Nej, det er ikke farligt eller noget. Vi ved ikke lige. Tror du ikke det er farligt? Nej. Hvad nu hvis der er nogen dernede? Jeg var der selv dernede den gang jeg. Og det er det sindssygt. Du tager ud til nogle her steder alene. Helt alene, ja. Det er sindssygt. Det vil jeg ikke ture. Men når jeg tænder kameraet, så føler jeg mig sammen med nogle andre der. Så hvis der er nogen der slår dig ihjel, så. Ja, du kan godt prøve at kravle op i skoven. Jamen det var det. Der kunne man høre lige prøve at kravle op. Uh-huh. Der er slet ikke højt derop. Så er vi simpelthen heroppe igen. Vi skal lige op. Der kan man lige kigge ind her. Så skal vi over her igen. Prøv at se, der er fyldt med vand dernede. Man skal ikke lige falde ned her. Nej, vi skal lige kigge. Ja, vi skal lige kigge, om der er nogen. Jeg ved aldrig. Nej, men det er det. Om der lige pludselig er nogen, der vil slå en ned. Ja, se der. Der er lige en vej ned. Der er sgu åbent til os. Der er åbent. Der kan man komme ind. Og døren er ikke lukket, så det vil sige, at der er nogen, der har... Der er nogen derinde. Ja, der er nogen derinde. Dum. Seriøst, hvis jeg hører en lyd, så tror jeg, at jeg løber. Der er også noget derinde. Der er vi herinde. Ja, døren er lukket. Ja, døren er lukket, tror jeg. Ja. Der er lige nogle stole eller noget. Ja, det er sådan noget fritidsrum. Ja. Så skal man lige igennem det her smat værk. Øj, nu kommer vi altså ind i kælderen. Det er også fint at være hernede. Jamen Hvad, hvilken vej skal vi gå? Jamen, det er jo lige det. Hvor stor tror du kælderen er? Det er helvede begge veje jo. Jamen, lad os hoppe den vej. Der er selv lidt smattet ude her nemlig. Så lad os hoppe den anden vej. Prøv at se, om det virker. Tror du, lyset virker? Ej, ja. Der kom lys! Ja, ja. Jamen så... Der er lys her. Så behøver smitte ikke så meget. Nej, hvor smart. Se, man se noget. Eller hvad? Hvad nu, hvis der er nogen, der lige har set ved at tænde lyset? Jamen, vi kommer jo ikke ud herfra, så. Skal vi slukke det igen? Ja, skal vi gøre det? Det er jo. Lidt mere spooky, så. Vi slukker det lige. Vi håber ikke, der er nogen hernede, nemlig. Nej, vi ved heller ikke, om nogen lamper ovenpå eller lyset. Nej, det er det. Der er fyrværkeri her.
Hold op. Batteri. Ja, skal vi lige fyre det af? Hvad ved? Ej, der er også mere af det der sauna-kul. Der er alle mulige sjove ting. Toiletpapir. Der ligger de lige her. Ja. Eller... Jeg ved ikke engang, hvad det er. Øj, der er sådan nogle tanke her. Har du brugt det? Nej. Jeg synes bare lukke lidt af puppa. Jamen, det tror jeg, der er. Gør bare sådan automatisk, man er hernede. Det kan godt være, du var bange og sidde. Nej, jeg er nervøs. Ej, det har jeg godt nok ikke gjort. Se, der er et fængsel der. Ej. Hvad tror du overhovedet, man bruger sådan en der til? Jeg tror, det har været til noget... Legetøj? Ja... Badving og sådan noget. Prøv at sige, det er kæmpe. Ja. En masse teknik. Det er vel bare sådan noget nede bagved. Jeg står nede i kælderen, jeg kan ikke komme op. Jeg tror ikke, der er nogen, der tager den telefon. Men selve bassinet er jo nok herinde. Jamen jeg tror, ja, det er det også. Det tænker jeg. Det er bassinet, der er derinde bagved. Der står de to... Der er nogen, der har hygget sig. Fyre aftensøl. Og her har jeg nok. Jeg mener faktisk, dengang jeg så det, så hang alle nøgler her. Der er også sikkerhedsbriller hernede. Det er sgu smart. Der er 2 kroner her i pant. Vi kan snart få brød på bordet derhjemme. Åh, jeg troede lige, der var noget dernede. Der er bare lys nede for enden. Det er jo bare det vindue der, vi snakker om. Der er lys for enden af tunnelen. Jamen, det er der faktisk. Det er faktisk ikke så ringende. Lidt creepy, der er lige lys, men det er bare vinduet dernede, tror jeg. Og det er så pumperne til bassinet, det her må det være. Jeg aner ikke noget om det. Næh. Men det er spændende. Åh, det er sikringer her. Klor saltsyre tilsætning. Motor 1. Ja, skal vi tænde motoren? Åh, det larmer. Ja, det tror jeg godt nok også. Vi tænder ikke for noget. Vi rører ingenting. Vi rører kun den. Ja. Kun lige den her. Bup. Politiet kommer! Prank! Jamen, man er vel YouTuber, så skal man jo prank og sådan noget. Ja, det er jo det. Pranke. Ja, pranke. Det kan katten hedde. Den kan hedde pranke. Den kan hedde pranke. Det er seriøst, det er lidt klam kælder, det her. Det er ikke sådan... Det er skidt, det er sådan. Jo, der er ikke pisskidt. Nej, nej. Nej, men i forhold til... Nå, ja, i forhold til, hvad man kan opleve. Ja. Ej, hvad er det her? Det er altså, det er ikke sjovt at gå rundt om de her hjørner. Jo, det er mega sjovt. Men prøv at se, der er altså, den lyser den her jo. Ja, der er strøm i. Så kan man lige lade sin Tesla her. Ja. Ja, i princippet så kunne du faktisk bare lige tage et strøm og så lige. Jamen det er det. Kræver bare lige at man parkerer her, men altså, godt nok mange rør. Ja, der er en ekstra trappe der. Ja. Eller sådan en stige. Ja. Det er hårdt at være explorer. Jamen det er det. Men prøv at se, vi overlevede det, der. Vi overlevede det, og vi har faktisk ikke hørt nogen lyde heldigvis. Hvad var det? Ej, det var sjovt. Prank igen. Det er så cool nok, der stadigvæk er lys. Altså, hvis du havde været her for 5 år siden, der var det også for let. Der var også strøm. Ej, hvor vildt. Det er sjovt, der er stadig strøm i. Men vi har egentlig udforsket det hele, så super, super fedt. Hvis I godt kunne lide den her video, smid videoen et like. Hvis vi skal lave flere videoer med Kasper, så smid også et like. Eller subscribe, hvis I er nye i hvert fald, og tjek Kasper ud. Og så ses vi altså bare i den næste video. Hej. Hej.